Augustinsen ligger inde og forsøger at skabe ro og dele spillet ud her. Anders Due, der hjælper lidt til. Patrick Christensen kommer med frem. Anders Due. Fornuftigt OB-spil det her. Christensen. Helt godt spillet af OB, og en kanonredning af Milan. Kæmpe mulighed her. Fantastisk afslutning af Hernelius. Også den her følte aflevering fra Patrick Christensen ind. Det var forlænget, og den der tager ned med brystet. Og så er Rasmus Wirtz altså på vej ud af banen. Alle spillere er på vej ud af banen lige nu. Dommer Michael Johansen har valgt at stoppe spillet. Og det er en trist episode. Jeg tror, vi skal tilbage til september 1995 med den famøse kamp mellem OB og Brøndby, hvor kampen blev aflyst. Rasmus Lund, han fangede altså dommer Michael Johansen på vej ud. Rasmus, hvad sagde han til dig? Jamen, han sagde, at han simpelthen følte, at han var nødt til at skulle stoppe kampen midlertidigt. Han følte ikke, at han kunne garantere for spillernes sikkerhed, og derfor sagde han, at vi stopper simpelthen. Der var et par spillere, der lige var henne og spørge dommeren, jamen, er vi helt færdige for i dag, eller hvad? Og så sagde han, nej, vi stopper den bare lige midlertidigt, så kommer vi i gang igen. Og vi kan altså se, at spillerne kommer på banen her igen. Rasmus Lund, det må betyde, at du har mere nyt dernede fra. Ja, men som jeg lige sagde, dommerne var altså klar til, at vi skulle genoptage spillet, og spillerne bliver altså sendt på banen igen her, så vi er altså klar til at få afslutningen her. Så heldigvis får vi altså lov at se noget mere fodbold for Aalborg. Augustinsen. På Langers. Blau. Vingård. Og det er der altså mål, og en døjscore til FC København 1-0. Og den her, den har vi ved Gud set. Jeg ved ikke, hvor mange gange. Og spørgsmålet er, om OB har noget at komme med lige nu her. Havde en kæmpe mulighed til Helenius i første halvleg, som sagt skulle have bragt dem i front. Nu skal vi op og jage noget her til allersidst. Altså, som jeg nævnte før, nu er der baneløber på banen. Nu må det altså stoppe det her. Den her fodboldkamp har udviklet sig meget, meget vanvittigt og meget, meget ærgerligt. Mange ærgerlige symboler på, hvad der ikke skal være til fodbold. Der her altså en pacificeret baneløber i situationen. Skæmmende for sikkerheden for tilskuerne på stadion. Jeppe Kurt. Det er en udmærket spiller OB. Helenius! Ja, der er scoret til OB, og det er en glimrende indsatsscoring af Helenius. Se Helenius sig selv med fra starten, og ender her, sparker flot ned i jorden og uden chance for Wieland. Det er altså lidt tilfældigt, det der opstår ind omkring Niklas Helenius.